Men det ska vi knappt. Hvad er det, I ikke skal snakke om? I det, vi skal høre her, det er noget, der, så vidt jeg er blevet informeret af dig, Tim, stammer fra Rotator Demo Dane. Ja. Et nummer, der hedder Something's Going On. Meget sjovt faktisk, at den titel, den bliver sådan lidt refereret i den, vi lige hørte, Forward and Reverse. Ja. Gud ja. Kan vi lige kort fortælle lytterne, hvad er det, vi skal høre her? Og hvorfor blev det kasseret fra Rotator? Hvorfor blev det kasseret? Det er et godt spørgsmål. Måske bare fordi det blev varet og fundet for let, et eller andet, I don't know, men vi havde jo, vi var et meget travlt band på det her tidspunkt, ikke? Der var meget stor succes med vores første plade, og der gik ikke en eneste dag, hvor vi ikke spillede live eller lavede et eller andet i baneregi, og så skulle vi samtidig også lige skrive en flok nye sange til en ny plade, som mange stod og råbte på, ikke mindst i Japan. Så der var et pres og en travlhed, som jeg aldrig har oplevet siden. Men vi fik alligevel presset nogle demo-sessions ind i løbet af, det må så have været 95, inden vi skulle i studiet og lave den rigtige plade i slutningen af det år. Og der er den eneste sang, som ikke blev taget med, da vi indspillede pladen i Abbey Road over i London. Den eneste sang, som ikke var med derovre, det var så faktisk den her sang, som vi så skal høre nu, som så er fra en demo-session hjemme i København nogle måneder tidligere. Den kommer her. Something's going on.